Jeg kan ikke huske så meget fra da jeg var 6 år. Men jeg kan huske, at da min far tog mig med sig, så forandrede alting sig. Det var på det tidspunkt, min far forkastede vores tidligere liv. Og min fars sjæl blev mørk. Og hans hjerte sort. Som en dæmons. Min elskede far, som hele sit liv kun ønskede at blive på den smalle sti. Det hele startede, da min bedstefar blev meget syg og skulle dø. Min bedstefar sagde altid, at han ville blive 200 år gammel, så han havde endnu ikke besluttet, hvem der skulle tage hans plads og overtage familiens restaurant. Jeg er bange for, at der er ikke langt igen. Det er nok på tide at sige farvel. Jeg venter på min bror. Hvor fanden har du været? Er du nu også blevet min chef? Jeg vidste, at med min far som den nye restaurantejer, så ville vores liv forandre sig for altid. Shin! Kom lige. Jeg har et forslag til dig. Du har altid sagt, at du ikke vil bruge resten af livet i restaurationsbranchen, så jeg tænkte, at... Jeg synes, vi skal tage det op på et andet tidspunkt, Ken. Ikke nu. Jeg kan tilbyde dig et meget, meget fornuftigt beløb. Du skal bare underskrive den her og overdrage restauranten til mig, så kan du trække dig tilbage og følge din drømme. Og ikke mindst din families drømme. Hvad med at vise vores far lidt respekt? Bare i dag. Han var jo vores rigtige far. Og du er heller ikke min rigtige bror. Jeg prøver ikke at være utaknemmelig, men han var bare en gammel mand, som tog sig af os. Nu er han død.
og livet går videre. Nu stopper du. やめなさい。あんたたち何と思ってるの。今日だけは争いはごめんやわ。 Du ændrer dig aldrig, gør du vel, Ken? Tal med din mand. Ellers går familiens forretning op i røg. Farvel, lille sommerfugl. Et op af grådighed og jalousi kom min kære onkel på besøg en mørk aften. Hvor er Choco? Ja, jeg tænkte, at jeg kunne tale med i Tivoli og underholde hende, mens I fik skrevet under på kontrakten. Jeg vil gerne have, I går nu, eller jeg ringer til politiet. Du ser stadig dejlig ud, Reiko. Signe er heldig. Først fik han pigen, og nu også restauranten. Jeg mener det. Gå, Ken. Ud! Gå ind, Signe kommer. Du fatter ingenting, hva'? Det er min restaurant. Jeg er den ældste. Du har allerede en restaurant. Hvordan kan du være så grådig? Jeg tror, at min fars hjerte døde af sorg den nat. Hans sjæl forlod hans krop, og kun en tom og mørk skal blev tilbage. Choco. Mammut. Had og hævn formørkede min fars tanker, og uden at søge beskyttelse eller hjælp, besluttede han sig for at tage den krumme sti mod helvede. Min far sagde, at han ikke havde ret til at bede til Buddha, men at han ville bede om styrke fra dæmonerne, der ventede på ham ved helvedes porte. Choco. Jeg har altid sagt, du skulle tage den smalle sti. Det siger jeg ikke mere. Jeg er nødt til at gøre nogle ting, som jeg aldrig ønskede, du skulle se. Men nu er valget dit. Jeg bliver hos dig, far. Jeg bad til guderne om at tilgive ham og led ham tilbage på den smalle sti. Far? Far, se.
også en sommerfugl, der er grå og ked af det. Ligesom dig. Så lidt, skat. Døden kommer til os alle. Hvis du er tålmodig. Gå op og sig til Ken, jeg er på vej. Du er en fucking død mand. Choco. Jeg kondolerer for dit tab. Det var ikke meningen... Det var ikke meningen, at det skulle gå ud over Aiko. Man kan vaske blod af sine hænder, men man kan ikke vaske det blod væk, som pletter ens sjæl. Du tog min sjæl. Nu er jeg kommet efter din. Hvad med Choco? Du er den eneste, hun har tilbage.
死は風と共に落とされる。Joko. Tag den smalle sti. これで10になれる。Måske var min far ved fra sin vej, men det var hans valg. Nu er min far sammen med mor. Måske kan de sammen finde vejen og paradiset. Min far sagde, at veje ikke kan læres, kun tages. Jeg har valgt at tage den smalle sti og ønsker at blive på den. Men et ønske er kun et ønske.